Det var tidlig morgen i vikingelandsbyen, og der var en spændt stemning i luften. Høvdingen havde besluttet, at alle kampklare mænd i byen skulle sejle over vandet til den fremmede ø Lindisfarne. Landsbyen bestod af en masse træhuse, hvor folk boede med deres familier. Husene var simple med kun et rum. Rundt omkring var der også får, geder og høns, og flere steder kunne man finde bålpladser, hvor vikingerne lavede mad og hyggede sig. Byen var omringet af en høj mur, som skulle beskytte mod fjender, og den eneste vej ind var gennem en stor port af træ. Og det var også gennem denne port, at rejsen begyndte. Vikingerne var spændte, og efter at have sagt farvel til deres familier, kastede de et sidste blik tilbage på borgen og gik en usikker fremtid i møde. Humøret var højt på skibene. Det var nemlig store, stærke mænd, der var på vej ud for at plyndre. Rejsen til Lindisfarne var lang og hård, og flere af mændene begyndte at blive rastløse og håbede på, at der snart ville være land i sigte. Og da de endelig kunne se land, iførte de sig deres ringbrynjer og hjelme, fandt deres våben frem og gjorde sig klar til kamp. Med hævede våben stormede de øen. Det var første gang, vikingerne angreb, men det var bestemt ikke sidste gang, at verden fik et vikingetogt at føle. Dette var starten på vikingetiden. I det år 793 kom hedningene fra de nordlige egne med krigsskibe til Britannien som stikkende hvepse. De løb over landet over ende i alle retninger som rovgriske ulve og plyndrede og sønderrev og dræbte. Ikke blot får og okser, men også præster og levitter og forsamlinger af munke og nonner. De kom til kirken på Lindisfarne og anrettede frygtelige ødelæggelser. Besudlede de hellige steder med gudløse fødder, gravede aldrene op og bortførte alle den hellige kirkeskatte. Nogle af brødrene dræbte de, andre førte de lænkede bort. Mange drev de nøgne ud og overfusede med skældsord. Nogle druknede de i havet.